mellem to egentlige vektorer, vektor A og vektor B, gælder, at cosinus til V er lig med vektor A prikket med vektor B divideret med længden af vektor A ganget med længden af vektor B. Denne sætning vil vi nu bevise. Her illustreres vektor B og vektor A gående ud fra punkt C med vinklen V imellem dem. På denne tegning er vektor C tegnet fra punkt A til punkt B. Vektor C er lig med vektor A minus vektor B. Ud fra cosinusrelationerne får vi, at cosinus til C er lig med A i anden plus B i anden minus C i anden divideret med 2 gange AB. Forrige sætning blev omskrevet, så det er gældende for vektorer, således at A er lig med længden af vektor A i anden plus længden af vektor B opløftet i anden og så videre. Som illustreret tidligere kan vi se, at vektor C er lig med vektor A minus vektor B. Når man opløfter længden af en vektor i anden, fjernes kvadratrodstegnet. Så længden af vektor A i anden er lig med A1 i anden plus A2 i anden. Den pågældende regel medfører, at udtrykket kommer til at se således ud. Tak til reduceringsmaskinen. Og vi ved nu, at alle totallerne går ud med hinanden, så vi får et resultat, der hedder vektor A prikket med vektor B divideret med længden af vektor A ganget med længden af vektor B. Hermed er sætningen bevist. I dette bevis vil vi bevise afstanden fra punktet P til planen alfa. Formlen vi vil bevise ser således ud og hedder distanceformlen. På tegningen har vi skitseret en plan alfa og et punkt P. Distancen vi vil finde er indtegnet som S og er afstanden fra punktet ned til planen. Ud fra et tilfældigt punkt P0 i planen har vi tegnet normalvektoren n. Ved at projicere vektoren P0 til P ind på normalvektoren, finder vi vektoren P0 til R. Vores søgte afstand S er lig med længden af denne vektor, P0 til R. Formlen for vektor P0 til R er lig med vektor P0P prikket med vektor n divideret med længden af vektor n i anden, alt sammen ganget med vektor n. Da distancen S ikke kan være negativ, indsættes numeriske tegn i formlen. Vi ser, at n'et uden for brøken går ud med i anden i nævneren. Ved at indsætte x, y og z værdierne for P0 og P og indsætte a, b, c værdierne for normalvektoren,
får vi nedenstående form. Da vi ved, at P0 ligger i planen, kan vi sætte P0's x, y og z værdier ind i planens ligning. Hvis vi isolerer for d, finder vi ud af, at d er lig med negativ, parentes start, ax0 plus by0 plus cz0, parentes slut. Hvis vi ganger parenteserne ud i forrige ligning, får vi ovenstående. Vi substituerer udtrykket for d ind i ligningen og får nedenstående udtryk. Formlen er hermed bevist.